Det her, det er så Fredskovhytten. Og vi kan se alle vinduerne her, det er ind til soveværelserne. Hvis vi går lidt tættere på, så kan vi jo se, hvordan området også ser ud her. Fordi her er virkelig smukt. Og jeg kan se lige en lille glimt af den kæmpemæssige, synes jeg, terrasse, hvor vi sidder og nyder vejret, kaffen, aftensmaden, i skumringen, hvis det er godt vejr. Og så har vi også muligheden for, sådan lige her om hjørnet, derinde gemmer bålpladsen sig. Så alting, det er simpelthen bare så tæt på, så man næsten kan gå der med ganske få skridt. Og nu er vi så ved terrassen. Og her kan vi så se, hvordan vi kan sidde og nyde det hele. Og min sanden, der har vi min smukke hustru, som sidder og holder pause, for vi har nede på en arbejdsweekend. Så jeg går lidt videre, fordi jeg synes lige, I skal se dette smukke, særlige område, hvor vi har udsigt lige ned til den lille sø, der hedder Bøllesø, som er en gammel udgravet tørvemose. Ja, så hvis du har lyst at komme med, så har du virkelig noget at glæde dig til her i naturen.